Kan det være det der? Oh, er det, er I far dårlige? Jeg tror, det er daddy kærlighed. Daddy kærlighed. Og jeg har lavet mad til jer i dag. Det var sødt. Frikadeller og bønner og pomfritter. Sofia, du bruger dig ikke far i hovedet. Du prøver på det. Sofia. Nej, du bruger dig ikke på far. Det er godt, jeg holder dig fast, så søn kan få glæde af den. Nej. Kan du lukke den? Jeg har ikke alligevel. Du prutter da ikke din far. Nu går hunden. Ej, så er det altså slemt, hvis hunden går. Ej, Carla flygter, så er det altså slemt. Det er hunden, der fiser. Nej, det er dig, Sofie. Nej, det er ikke mig, det er dig. Det er ikke mig, det er Carla. Men det er mig. Nej, det er slet ikke mig. Jeg tror, Carla kan lukke maden. Det er nok mere det. Sofia. Stop så, det er ikke så, det er ikke godt. Ikke mere. Sofia. Og så gør jeg det med din mad. Ej. Så gør jeg det med din mad. Nu gør jeg en lån med din mad. Ej, nej. Nu, nej. Det er en familiekanal. Sofia, vi taler pænt. Vi taler. Hvad sker der for dig? Vi skal altså tale pænt, ikke? Det er det, man kalder ulvetimen, hva'? Ja. Lille skat. Så rolig, ikke? Rolig. Ja. Kan du ikke gå ud på toilettet, hvis du skal lave pølser? Til Carla. Nå, kan I sætte jer op og spise? Nu har jeg lavet mad, nu synes jeg, vi skal hygge os. Sofia, vil du slet ikke have nogen bønner? Jeg kan ikke lide dig. Du skal bruge gaflen, ikke? Ej, er det fars pige? Hvad? Ej, nu stopper I. Jeg tror, at den her video skal hedde Pigerne er far dårlig. Ja, det tror jeg også. Er I så far dårlig? Pas på med at ligge med hovedet op af Amalies numse. Hvis hun slipper en prut. Det er ikke så godt. Nej, det gør Amalie ikke. Det gør så her. Jeg ser, hun går rundt. Jeg tror også, Carla prøver at spise Carla, maden imens. Carla, vil du efter noget mad, du? Kan du ikke det? Så prøver jeg efter dig. Og jeg har lige numse. Nå, I to, kan I sætte jer over at spise? Ja, og men skal, kan du ikke selv hente din egen mad i køkkenet? Nu har jeg stået og lavet det. Så nu overgår jeg altså ikke at rende mere. Så sætter jeg og spiser. Så kan vi lege gætte et dyr. Yeah, det er lang tid siden, men I skal altså bruge gaflen af mad, Sofia, når I spiser, ikke? Er det jo også hyggedag? Er det hyggedag? Det er søndag. Gud ja, det er vores familiehyggedag. Vi har altså mange familiehyggedage her i huset. Små bidder, skat. Amal, kan du selv hælde ketchup op? Okay. Og remoulade. Og jeg har taget laks og salat. Jeg passer min kur. Og når der er tømt ud af de dåsekola, så køber vi altså ikke flere, vel? Fordi så er det kun fredag og lørdag, vi drikker sig noget, og ikke de andre dage, vel? Og vi er lige ved at tømt ud af den. Af dem. Det er mig, der sidder der, ikke også? Så det her er med, ja. Og så leger vi gætte dyr. Hold da op, Mali, du kan godt i remoulade, hva'? Hvem starter? Ja. Hvem starter? Ja, har du det? Nu har jeg til. Og er det noget, som er med at se på akken? Jeg tager mit vand herover, så kan I også med noget mit vand, hvis der er, ikke? Nå, har du hvem starter? Det gør hun. Lever det i Danmark? Det ved jeg ikke. Påbud? Ja, en påbud. Ej. Ej, vi er jo lige startet. Ej, det er altså for nemt. Ja. Skal du ikke have dressing på? Nu er det min tur. Det var meget nemt. Okay, du siger, når du kommer på et dyr. Så kan vi kigge på mine flotte forårsblomster her, mens de her perlehyacinter. Og jeg tror ikke, det er de andre krokusser. Det tror jeg, det er. Jeg elsker blomster, især forårsblomster. Har du tænkt på dyr? Så laver vi det lidt forårsagtigt herhjemme, ikke? Og så håber vi snart, at der kommer forår udenfor. Det kunne være dejligt.
Nu er jeg tænkt. Vil du have lidt dressing på min mad, når jeg sidder op til? Bare en lille smule, jeg må ikke falde. Jeg har tænkt. Lidt mere, ja. Tak. Har du tænkt? Nej. Lever det i Danmark? Ja. Lever det i zoologisk have? Kan man have det som husdyr? Nej. Lever det i naturen? Ja. Kan det flyve? Lever det i Spanien? Nej. Er det et lille dyr? Ja. Okay, et lille dyr, der lever i naturen i Danmark. Nej. En rotte? Nej. En ugle? Nej, det kan ikke flyve, sagde hun. Med en edderkop? Nej. En bille? Nej. Et pindsvin? Er det et insekt? Nej. Eller det ved jeg ikke. Jeg ved det. Er det en orm? En larve? En mariehøn? Nej, men jeg ved ikke, om det er et insekt. Nå, jeg synes, at jeg gætter på mange ting. Men det er det. Og så er det jo lidt svært. Flyvefisk. Flyvefisk? Hvad er du sød? Ude i naturen, og det kan ikke flyve. Nej, det kan ikke flyve, og det er et lille dyr. Jeg vil have en ledetråd. Ja, tak. En slange? Ledetråd? Ja. Okay, det går langsomt. En snegl? Ej, hvor er du god, Sofia! Ej, du var god. Så det... De to er ikke gode. Nej, de børn er så gode, de er hurtigere end os. Ja. Nu har jeg tænkt. Lever det i Danmark? Lever det i Afrika? Lever det i zoologisk have? Lever det i vand? På land. Lever det i luften? I luften? Ja. Okay. Er det en fugl? Er det en papegøje? Nej. En insekt? Er det et ær? Er det en... En flyvemaskine? Nej. Nej, det er et dyr, Thomas. Altså, det er ikke et insekt, og det er ikke en fugl. Kan det flyve? Og det ja, har jeg lige så. Luften? Så er jeg så løbet tørt, hvad hvad kan det være? Flyver? Nej. En tukan? Nej. En tukan lever der heller ikke hjemme. Det var ikke en fugl, jo. Nå. Det er ikke et insekt. Men det lever i luften. Hvad er det for dyr? Det kender jeg ikke. Jo, du ved, tror... Sommerfugl? Nej, men den har pigge, og den kan flyve. Pigge? Oh my god, det lyder farligt. Nå. Noget, der er pigge, der kan flyve. Kære søde fans, I må også godt gætte derhjemme. Sofia siger noget, der er pigge, og det kan flyve. Kan, lever det i Danmark? Den er svær. Det er lidt svært. Jeg siger bare, hvis jeg er pigge. Det er bare en ledetråd. En ledetråd. Okay. Og det kan flyve. Du kan da bare sige, hvad for nogle farver. Nå. Det er flyvende pindsvin. Nej. Nej. Nå. Men den er gul. Det hjælper ikke noget. Det er en bi. Nej. En vips. Nej. Den er ikke pigge. I kan spørge, hvor meget stor den er. Er den lille? Nej. Er den stor? Nej. Ja. Ja. Ej. Jeg er også mig. En flyvefisk. Hvor er det sød, skat. Men en flyvefisk er jo ikke op i luften. Jo, det er. Når den flyver op af vandet, er den i luften. Ja. Og så ned igen. Ja. Nå, hvor er du sød. Det er bare os, der ikke er gode nok til at gætte det, Sofia. Det var svært. Ja, så kan man prøve igen. Okay, vil du prøve igen? Okay. Ja, vi var ikke så gode til at gætte. Hvad gætte? Flyvefisk. Nej, jeg tænkte. Nu har jeg taget igen. Okay, lever det i Danmark? Nej. Lever det i luften? Nej. Lever det i Afrika? Nej. Lever det i zoologisk have? Op i himlen? Lever på land? Ja. Er det stort dyr? Det ved jeg ikke. Hvor? Hvordan? Lever det i Danmark? Og det lever på land. Er det en skildpadde? Er det mellem stort dyr? Nej, det er sagt, jeg ved ikke, hvor højt den er.
Måske. Så er det lidt svært, jo. Måske er det mellem eller sort, mener hun. Det er lidt svært. Nå, men kan man have det som kæledyr? Nej. Okay. Det var det ude i skoven. Er det en pingvin? Det var jo på Nordpolen. Det er ikke en ting. Ja. Det er på Nordpolen. Ja. Er det en isbjørn? Nej. Nu er det snerav. Ja. Ej, I to! Altså, hvordan kan de børn være bedre end os to, Thomas? Hvordan kan vi have lavet sådan nogle kloge børn? Altså, vi har selv lavet de to kloge over der. Ej, hvor er I gode. Vi kan jo slet ikke følge med. Nå, vi må vente far, til det bliver vores tur. Så er det jo Amalies tur. Det bliver aldrig vores tur. Vi må vist tage os sammen. Fordi børnene vinder, tror jeg. Det er sammen. Det er os, der vinder. Ja. Okay, nu er jeg fint. Sidste gang, så slukker jeg også kameraet, så jeg kan få mad. Ja. Det var det Danmark. Jeg ved faktisk ikke, hvor det lever. Er det et stort dyr? Nej. Men? Ja. Det er jo det Afrika. Jeg sagde, ikke vidste, hvor det lever. Okay, kan man have det som kæledyr? Er det rovdyr? Nej. En flodhest? Kan du svømme? Jeg ved ikke, hvad rovdyr betyder. Ja, der spiser andre dyr. Spiser kød? Nej, det er det ikke. Det gør det ikke. Altså, lever det i vand? Ja, det har jeg ikke spurgt om. Det spørger jeg om nu. Det lever i vand. Men det er fint. Ja. Ej, I to. Ej, nu bliver det her kamera slukket. Det er simpelthen pinligt. Vi voksne kan ikke finde ud af det. Nu slukker vi, fordi Amalie og Sofie, de vinder det hele. Så nu tror jeg, kan I lige sige hej hej herfra. Hej.